Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har lagt en video op i stykket. Det er, fordi jeg ikke vidste, hvad jeg skulle filme, men det gør jeg nu. Jeg er meget... Markus og Martinus, de to lækre norske drenge. Så vil jeg gerne bare vise de ting, jeg har med dem. Jeg har først et panelhus, og inden i det, der er både billeder af dem her, og der er også billeder af dem i panelhus. Jeg løber det lige op, så I kan se det. Der er en notesbog, en lineal, en blyant, en kuglepen, hvor der står Markus og Martinus på, så en viskelæder og et Markus og Martinus panelhus, blyantspidser, mener jeg. Hvor der er deres logo, og der står Markus og Martinus på. Så er der den anden side. Der er der 16 farveblyanter, og på farveblyanterne står der også Markus og Martinus på. Så har jeg klistermærker med Markus og Martinus. Så har jeg en madkasse med Markus og Martinus. Og så har jeg Mumin-CD'en. Til Hey-CD'en. Fan Special. Together. CD'en. Hey CD'en. Det var alle deres 80 album. Og så har jeg også et væskelæder mere med dem. Og så har jeg også en kuglepen med dem. Den der sådan kan skifte farve. Og så har jeg også papir med dem. Hvor det både er billeder af dem her. Om bagpå. Så er det bare sådan nogle ganske lille papir. Hov for resten. Inde i de her CD'er. Inde i det her stykke papir, der er her. Hvis jeg lige piller den ud 2 sekunder. Så der står testen. Sangteksten derinde. Meget smart. Og det samme gør det også inde i de andre. Her står det også. Det er de lækre norske drenge, selvfølgelig. Her står teksten også. Der er de nogle lækre billeder af dem. Og der. Det er sådan, er der inde i den CD også. Sådan ser det også ud i Hey. I Hey Fan Special. Og den der lys på dig, den er blevet optaget i Thailand. Her må man se det, der ser den også. Sådan der står teksten også indeni. Så har jeg sådan en bog her med Markus og Martinus. Hvor de er både foran og bagpå. Det er bare sådan en ganske almindelig notesbog, hvor der er stiplet linjer. Så har jeg også lige noget andet med dem, som jeg lige skal finde, fordi det er nemlig på gulv. Så har jeg også et Markus og Martinus puslespil. Det var alt det, jeg havde med Markus og Martin. Ting. Hov, forresten. Jeg har dem også hængende her på væggen. Det var alt det, jeg havde fra Markus og Martinus ting. Hvis I gerne vil vide, hvad jeg ellers ved om den, så giv, hvad jeg skal fortælle, hvad jeg ved om den. Så smid meget gerne et like og en kommentar. Og skriv ned meget gerne ned i beskrivelsesboksen. Kom med nogle videoforslag til den næste video. Så til vi ses i min næste video. Hej hej!